Telefonsamtalerne til firmaet, de går ind, og vi modtager posten hernede, og til en vis grad bliver den også sorteret. Vi lægger beskeder hernede, og simpelthen er det her et meget vigtigt samlingspunkt i Interpress. Ja? Ja, dog, jeg har et abonnement på Fantomet. Jeg har ikke fået det her de sidste 3 år. Ja, ved du hvad, abonnement på Fantomet, der er lukket i abonnementsafdelingen lige nu. Nå, vi har prøvet at ringe sådan 14 dage. Ja, men de har fået, altså telefontiden den er mellem 13 og 13.05, og lad os se, hvad dag er det. Nej, du må hellere prøve at ringe en gang imellem i næste uge, ikke? Men prøv at skrive, det er nemmere. Jamen, så gør det. Ja, farvel, farvel. Tak, tak. Og her har vi så vores abonnementsafdeling. Nå, der er vist heller ikke nogen. Det her er så vores abonnementsafdeling. På dette bord holder vi kontakt til vores kunder, skriver til os og ringer til os. Og man kan jo snart få alt her fra vores abonnementsafdeling, for det er jo en ganske lukrativ forretning. Og så skriver vi ud til kunderne om de ting, som vi har her, og som de kan skrive ind til os om, og det er abonnementsafdelingen. Ja, goddag. Jeg vil godt tegne et abonnement på baserne. Ja, altså, det er godt nok abonnementsafdelingen, men altså, det med baserabonnementet, ikke? Der må du vente til abonnementchefen er her, og der er telefontid mellem 13 og 13.05. Nå, jamen, jeg siger tak. Det er godt, ja, tak for det. Ja. Og for enden af gangen, der residerer vores direktør,
Men herre Frederik, lad os gå lige gå ned. Her i bogholderiet tager vi os af regnskaberne og arkivet, altså. Og når vi nu snakker om arkivering, så vil jeg lige vise jer vores allernyeste maskine, som vi lige har købt. Det her, det er en bogholderimaskine. Den bruger vi til vores regninger. Nu skal I se her. Regning. Så bliver det smukt arkiveret, og kommer til at se sådan nogenlunde sådan her ud. Og disse regnskabsstrimler, de bliver så brugt igen i vores EDB-system. Og det skal vi komme nærmere ind på. Her i firmaet er vi ikke kommet så langt med snak om overskudsdeling. Vi er mere interesseret i sådan noget som forskudsdeling, og det foregår altså herinde på den her kontor. Og her er vi, om jeg så må sige, kommet til det allerhelligste her i firmaet. Det er her alle trådene samles op fra alt, hvad der foregår i hele huset. Det her er firmaet Enterprises økonomidirektørs kontor. Her tjekkes, her dobbelttjekkes, her eftertjekkes. Og det hele foregår i denne maskine. Det er Enterprises skatkammer. Her gemmer vi vores hemmeligheder. Lad os se, hvad vi finder. Kontakte med bogholderiet, og her kan vi se, har vi bogholderimaskinens output igen, som han sidder og arbejder med. Og her i dette lille hyggelige kontor, dette lille hyggelige hjørne, finder vi så Enterprises intellektuelle glød. I dette kontor har vi nemlig vores, hvad skal vi kalde det, finkulturelle afdeling, er nemlig bogredaktionen. Her kigger vi på alle de mange udenlandske titler og finder ud af... Ja, goddag. Jeg har bestilt et abonnement på det der blad, der hedder MAG. Abonnementsafdelingen, de har lukket lige i øjeblikket. Nå? Der er telefontid mellem 13 og 13.05. Du må hellere ringe igen i morgen eller sådan noget, ikke? Det prøver jeg så at gøre. Ja, tak. Okay. Now it is time for a break, so let's break. I lægeromanen er der ingen ventelister, ingen senge på gangene, ingen strejkende yngre læger. Og Dr. Robert Steffen tager altid imod. Konsultation uden aftale hver anden måned. Kun fordi I ved. Hanne, mine brystvorter vender indad. Det har været komplekst for mig, siden jeg var 8. Nu skal jeg snart i seng med min fyr, Per. Hvad tror du, han vil sige? Tror du, de vil stride? Eller hvad? Hilsen jomfruen. Mit livs novelle. Læsernes eget blad.
da sørge for, at vi alle sammen har det rart her i firmaet. Produktionschefens kontor. Her planlægges det hele. Her planlægges, hvornår vi skal trykke planer, hvornår vi skal lave montage på planer, hvornår vi skal lave retro på planer, hvornår vi skal sende blade ud til DTA, hvornår vi skal holde møder om det ene, og hvornår vi skal holde møder om det andet. Her sker det hele. Her laves en meget fin kode, således at vi kan se, hvornår tingene skal organiseres. Som man nok kan se, så kræver det et stort organisationstalent at klare den sag her. På dette kontor sidder der en dame, der i samarbejde med marketingsafdelingen holder kontakt med vores sælgere rundt omkring i landet. Ikke med breve eller noget i den stil. Nej, vi bruger de mest moderne midler. Der kan så sådan mange ting på, men han har sgu ikke så meget. Så han er nødt til sådan at putte vaskepulver og sådan noget op på. Men han vil godt have nogle tegneserier. Selvom det er jo mest af tyskere, der kommer i hans butik og sådan noget. Men de var så internationale, fortalte jeg ham sådan nogle tegneserier. Så han kan ret godt lide den der Asterix. Så kan du ikke sende ham 10 album af de nye, og så eventuelt sådan, hvad vi har backlist på Asterix. Og der var også den der Tintin. Den er meget populær hernede også. Så kan du ikke sende mig nogle Tintin-album der, og vil nok komme en 2-3 stykker, kan jeg forstå på det hele. Og så vil han godt have sådan noget mere voksen noget også. Sådan til lidt mere, lidt større publikum. Så kan du ikke sende ham nogle Rasmus Klump. Det må lige være sagen. Og eventuelt sådan lidt dansk også. Nej, vi udgiver jo ikke nogle danske album, gør vi? Ej, det tror jeg ikke. Det går med, at vi skal vente lidt. Men det kunne ikke sætte noget i gang. Kan du ikke spørge nogen af de der albumredaktører, der får så mange penge over i Krogsøj vejen der? Vi kunne lave nogle danske album også. Og måske nogle flere novelleblade. Har vi ikke fredagsromanen eller sådan noget? Det mener jeg, det stadigvæk, vi udgiver. Og her er vi så kommet ind i centret for Interpresses Kreative Braintrust tegnestuen. Og i dette hjørne finder vi forlagets produktionsassistent. Han arbejder intenst og meget tæt sammen med marketingchefen om en række ekstremt specielle opgaver. Og på den anden side af bordet har vi en af de faste rentegnere. Og ved dette bord arbejder så vores freelance-medarbejdere, når de aldrig er. Og dette bord tilhører vores farvelægger. I de senere år er det blandt andet blevet kutyme, at de album og de fleste magasiner, som vi udsender, de er farvelagt her i landet. Og det vil oftest sige her i huset. Og sådan ser bordet altså ud i fuld funktion. Farverne lægges på en blåkopi, og det er faktisk det direkte trin frem mod det endelige resultat, som vi kan se her. Og så heroverfor, i tegnestuens fjerne hjørne, sidder... Ja, goddag. Jeg har en lille søn, og han har tegnet et abonnement på nogle forskellige ting og sager i den der fantomeklub. Blandt andet en t-shirt og sådan noget, men han har ikke fået noget endnu. Ja, så skal de snakke med pakkeriet, og det har lukket for en dag. Jeg må bede dem ringe igen i morgen. Hvad får vi? Jeg mener... Now it is time for a break. So let's break! Huh? Ud af 4. klasse. Minimal IQ. Ingen faste damer. Træs i venstre hånd. Casanova Johnny. Noget for dig. Hvert nummer er Fantomets stor kodekonkurrence.
Hvor starter serien? Hvor slutter den? No. Find den manglende side i jagten på den forsvundne boble. Fantomet taler til dig fra de dybe skove, hvis du ellers kan læse det og finde ud af, hvor det står. Fantomet hver 14. dag. En spændende oplevelse for kvikke drenge og piger. Ud af 8. klasse. På disk hver mandag. Træt af Casanova, Johnny. En halv humørtime. Et skridt længere. Nu også på norsk med endnu dummere titel. En åndssvag tegneserie om en mand med et halvt fjæs. På 48 sider fra en stinkende trykpres til en pris af en lille tier. Det er sgu da godt. Ud af gymnasiet, fast dame, bøf og ost hver aften, så har du ikke tid til meget mere end mad. Bladet med mindst tekst over hovedet. Sluttede for over 25 år siden. Det er også gået op for os, at tyskerne i dag er et nogenlunde fredselskende folk, der nøjes med at invadere vort land i feriesæsonen. Vi tror heller ikke øjeblik på, at Battler Britton, Spion 13 eller Saboteur Q5 nogensinde har levet. Det er også helt klart, at skilsmisseprocenten i disse dage er fantastisk høj, og at begrebet den store kærlighed i dag nærmest er et fremmed ord blandt ungdommen. Vi har faktisk heller ikke noget godt bud på, hvorfor vi udgiver disse blade. Men vi skal vende tilbage, hvis vi får tænkt den igennem. Hermed er vi så kommet ind i redaktionsfløjen. Og lige bag ved mig, den del af redaktionen, som alle nok er mest interesseret i, når de tænker på forlaget Interpress. Albumredaktion. Det er herinde, vi skaber de danske udgaver af de kendte tegneserier. Splinter Company, Lucky Luke, Prins Valiant, Lille Lasse, Sammy. Og det danske album også. Vi laver ballade herinde bagved. Søren Spæde. Det er herinde, at de danske album bliver til. På ferie. HF-kursus. Gravide! Hvis man er lidt skuffet over at komme ind i albumredaktionen, så kan man jo altid gå og kigge lidt herude i mellemgangen på alle de album, vi har stået her. Og hvis det ikke er noget, så har vi de bløde blade. Her, over på den anden side af bordet, sidder den mand, der bestyrer hele Interpress blad Imperium. Her planlægges, hvad der skal sendes på markedet af bladet hver 14. dag, hver måned osv. Det er en stadig kamp om kunderne og om at holde pressen i gang. Derfor finder vi altid på nye titler. Her har vi de seneste forslag fra redaktøren Set Før nummer 1. Kystbanekrimier, sløvt bly, billige gyldeforelskelser, dumme gys, moderne gammeldags westernblad, blop, glip, guåle. Men her, der laver vi flere blade. Her, der har vi redaktionen for, hun sidder og laver et blad, der hedder, hvad det hedder. Hvem er det med? Det er med de der... De amerikanske, de er meget berømte. Indianerne? Nej, vi har sgu ikke nogen, der hedder indianerne. Hun laver også det der blad med ham der... Ham med dragten! Og Tarzan! Nej, ham udkvind. Han er lidt der gift. Og det er prins Charles. Nej, det, han har lige fået børn! Ja, prins Charles kunne også. Det kan kun være prins Charles. Nej, altså, det er to blade, og...
Nej, hun har telefontid mellem 13 og 13.05. Så prøv igen i næste uge. Farvel. Og her, mine damer og herrer, vores indlæg i Guinness rekordbog. I et enkelt lille hjørne af forlaget Interpresse har vi et forlag i forlaget. Runepress, Skandinaviens største tegneseriepostordreforretning. Redaktionen for kulørte sider en prøv for det den store. Herude på den yderste kant af forlaget finder vi så de små blade. Ja, de ser jo ikke ud af meget, men man kan sandelig finde mange interessante ting i dem. Her kan man i pædagogisk sammenhæng finde ud af, at tyskerne under 2. verdenskrig benyttede sig af udtryk som teufel, sauerkraut, donnerwetter og hovedsagelighed fritz. Men denne udtryksform må dog siges at være ganske snakkesagelig i forhold til deres kampfæller i Japan, der normalt udtrykker sig ved et banzai. Now it is time for a break, so let's break. Verdens morsomste ved 14. dagsblad. Læs i hvert nummer. Hagar. Rød øje. Blondie. Mads og Misse. Garfield. Legionen. Momsemor. Alt i samme bøllehat. That's more like it. 库鲁萨瓦的 Seven Samurai 就是这样的一部电影。 还有 Ivan the Terrible， 其余的都是平常的电影。 像 Herbie Rides Again， La Notte 和 Monty Python and the Holy Grail。
middag. Aften. Agent X9. Et solidt måltid. Jeg sidder nu i vores annoncechefs stol. Vores annoncechef sørger for at sælge den plads, vi har på bagsider og indersider til forskellige reklamer for tampax og balloner og chokoladedrik. I en senere tid har vores annoncechef i midlertid haft et tid til overs fra dette arbejde, og han har kastet sig over i tid til uopdyrket felt, nemlig udstillingsvirksomhed. Og indtil videre er det blevet til tre udstillinger. Valhalla 1, en tegneserie bliver til. Valhalla 2, en tegneserie bliver til igen. Og Valhalla 3, en gang til for Prins Kjul. Han er også i gang med nogle mere personlige projekter. Jeg er en amatørfotograf. Sådan sælger man annoncer. Og sådan laver man udstillinger. Åh jo, og hvis han har tid til overs for disse to jobs, beder han sin sekretær om at skrive memoer til firmaets medarbejdere til stor gavn og glæde fra disse. Ja, og herinde, der styres så hele interpressen. Det er herinde, vi lægger vores salgspolitik. Inde bag denne mur, inde i selve kommandocentralen, sidder vores energiske, fremadskuende og dynamiske marketingchef og planlægger salget af Interpress produkter. Det er her, Interpress skabes. Til Helle, albumnyt august 82. Buller og hans hund nummer 5. En dejlig charmerende serie, der handler om en dreng, der hedder Bull og hans hund. Salg den 6. 8. Pris 24,75. Valhalla nummer 3. Helle. Spørg Henning, hvad Valhalla nummer 3 hedder, og hvad det i grunden handler om. Der er noget med, at den er dansk. Det kunne være noget, vi kunne bygge et stativ til. Lasse nummer 1. Det er ikke let at blive millionær, og det er måske ekstra svært at se, hvad den nye albumserie handler om. At de heller ikke bliver millionære på at sælge albumet, derom er der ingen tvivl. Men at de kan sælge nogen, herom er der heller ingen tvivl. Der var vist god nok. Prøv at se, hvordan den ser ud på skrift. Og så er der 5 kroner i fortjeneste til den på hver solgt album. Helle, renskriv dette manuskript, og sørg for, at det kommer til Michael på tegnestuen, så det kan nå at komme ud, eventuelt i slutningen af august måned. Og husk, at vi ned og skal have et indlæg om vores aktive salgsstøttekampagne. Teksten skal nok være lidt som det her. Albumsalget på det danske marked har efterhånden nået meget store højder. Og Interpress har taget konsekvensen af det og ansat en masse salgskonsulenter, som farer land og rig rundt med gode idéer, vinduesudstillinger, salgsdisplays, butiksinventar, stativer, kuponer, postordervarer og lignende. Og det samme gør en masse DSA-inspektører. Giv os en chance, og så er vi i stand til at hæve deres albumsalg. Send vedlagte kupon ind til os. Udfyld navn og adresse, portoen er betalt. Og så kommer vi til dem i løbet af det næste halvandet års tid. Måske vi skulle sætte nogle streger under nogle af udråbene. Hvornår vi skal usende planer, hvornår vi skal trykke planer, hvornår vi skal lave repro på planer, hvornår vi skal lave montage, og hvornår vi skal lave det ene, og hvornår vi skal lave det andet. Går ikke. Skidt ni i en lang række af meningsløse shots. Værsgo, Sten. Og her er vi så ved vores abonnement. Matawakatangi hangi kuwe uo tamataya turi pukaka biki mongro ora luku boka wena wakatana tahu matakuwa tena luru kawa miki tora ta matawakatangi hangi kuwe uo tamataya turi pukaka biki mongro ora luku boka wena wakatana tahu matakuwa tena luru kawa miki tora. Oh nej! Du bød dig. Hehehe.
udskyder jeg her som sådan en færdig take-off. Nu kan jeg snart ikke se noget min søger mere. Nu er det altså bare duge igen. Han duger. Og den gik vist ikke, den der, hva'? Der er to. Den, man kan gøre det på den ene måde og på den anden måde. Are you worried, not feeling good, upset about everyday life, can't sleep at night? Try a Sondergaard comic for size. That'll put you right to sleep. Netop lyttede til uddrag fra Kystbane Karmix, Interpresses svar på Nudansk Ordbog.